Jeg tror, alle de er her efterhånden. Så lad os bare komme i gang. Jeg har fået lov til at tale lidt om Azure Functions. Og det er jo serverless computing in the cloud. Og som alt andet i Azure, jamen så virker det her jo på ren magi. Der er ingen computer nede under, det kører bare. Hver gang, altid, hele tiden. Jeg hedder Claus, jeg er konsulent for tiden, jeg er PowerShell MVP, har været det i 7 år nu, 8 år. Det er så blevet omdøbt til Cloud and Data Center nu, hvor vi ligesom har prøvet at samle de her grupper over i Redmond. Jeg er her sammen med Jakob og Heine, jeg er med til at grundlægge PSUG, så jeg har været til alle møder, tror jeg faktisk, gennem tiderne, så undtaget de hemmelige uden mig. Dem, der skulle være gode for alle de rigtig tekniske. Ja. Jeg har fået sådan en her. Så kunne jeg... Yes. Serverless computing. De fleste af jer arbejder jo med Azure på en eller anden måde, eller har været i berøring med det, antager jeg. Det håber jeg i hvert fald lidt mere. Jeg var ude og tale til det her Server 2016 launch, hvor vi var i Horsens. Jeg spurgte sådan lidt ud i lokalet, jeg skulle snakke om OS, og mange havde overhovedet hørt om OS. Det var der så 2 i hele salen, der havde. Og de har så været inde på websiden, og så klikke og se, hvad det kostede. Det var sådan lidt... Så jeg håber, der er lidt flere her, der har rådet lidt mere med Azure. Eller Cloud sådan generelt. Så helt generelt, hvis man lige går og træder helt skridtet tilbage, jamen, så har man jo de her JAS og PAS og SAS services, hvor du har mere eller mindre grad af kontrol af infrastrukturen. Serverless computing hører sådan set til nede i SAS-kategorien hernede. Det betyder selvfølgelig ikke, at der ikke er nogen server, der eksekverer din kode. Det betyder bare, at man har prøvet at abstrahere hele det lag af platformen væk fra dig. Så det vil sige, nu leverer du kun koden. Jeg ved ikke, om folk er primært operations-folk herinde, eller de udvikler. Hvad en hånd for dem, der udvikler? Der er 2,5 udviklere. I den nye verden er vi alle udviklere, ja. Men det er i hvert fald konceptet her, det er, at man skal slet ikke ligesom tænke på infrastrukturen i forhold til de her scripts, hvor du får eksekvere dem. For lige at tage et quote fra, Scott Hanselman, så hans definition af serverless computing, det er, du har noget kode, du har en sliderbar, og du har et kreditkort. Det er de eneste 3 forudsætninger, der er, for ligesom at køre det her. Og den her forudsætning med kreditkortet herovre her, den er nok ret essentiel for at få det her til at køre. Men som han siger, det er så tæt på skyen, som du nu kan komme. Så Microsoft er selvfølgelig ikke de eneste, der har det her. AWS, de har haft det i længere tid. Der hedder det bare Lambda i stedet for. Så jeg ved ikke, om er der nogen, der har rådet med Azure Functions. Der er en halvanden person igen. Jeg kan godt lide de her halve personer, vi har herinde. Jamen i bund og grund, hvad er Azure Functions så? Jamen, man kan tænke lidt på dem sådan lidt ligesom Azure Automation, hvis man har siddet og lavet runbooks der. Du har noget kode, som ligger i skyen, som du så kan trigge på forskellige måder, og det har så mulighed for ligesom at connecte til andre Azure services, eller det har mulighed for at connecte ind til jeres interne infrastruktur. Der er nogle fordele og ulemper ved begge dele, og man kan sige, jeg synes en af de største ulemper ved Azure Automation i dag, det er, at det er langsomt. Det er rigtig, rigtig langsomt. Når man prøver, og jeg tror, så vidt jeg husker, så garanterer de slagene, det er omkring 2 minutter. Altså som udgangspunkt, så skal dine jobs ikke starte op. Altså, der kan gå 2 minutter, fra det bliver startet. Og så har de så tid til at eksekvere deres runbooks og deres start deres engine. Hvad siger du? Er det 30 minutter? Okay. Så jeg husker forkert. Så 30 minutter, det gør det i hvert fald ikke bedre. Så det kan man godt blive lidt træt af. Du har så nogle fordele i Azure Automation, hvor man siger, du har de her hybrid workers, så du kan eksekvere din kode internt på indersiden af firewallen, så du har de her hybrid worker, der står og poller ud i Azure og ser, om der er nogle jobs til den. Her på nuværende tidspunkt, der er Azure Functions, de lever i skyen, og hvis du skal tilgå ting, så skal du have noget VPN deroppe, for at sikre det mest muligt. Azure Functions, dem kan du, Azure Automation Runbooks, dem kan du ligesom eksekvere på et schedule. Du kan gøre den via webhooks, eller du kan bruge PowerShell commandlisten til det.
til at, ligesom at trigge et job. I Azure Functions, der har du mulighed for at have endnu flere triggere. Du kan stadigvæk have et webhook, du kan have HTTP posts, du kan have schedules, men du kan også trigge på interne, hændelser i Azure selv. Så det vil sige, du kan sige, jeg kan connecte den til en storage account, og så sige, hver gang der sker noget på den her storage account, hvis der for eksempel kommer en ny fil, så trigger det her. Så kører det her kode, jeg nu engang har. Det kan godt være, at det her kode, det skriver en ny fil, eller logger et eller andet, og smider på et eller andet servicebus. Det kan også godt være, at det for eksempel trigger en runbook, der skal gøre et eller andet internt. Det samme virker også for storage queues og Azure Events i Event Hubs. Så det vil sige, at du har indbygget funktionalitet til ligesom at stå og lytte til de her sådan, hændelser, der sker rundt omkring i Azure, og så kan du så eksekvere noget kode på baggrund af det. Det har du ikke rigtigt i Azure Automation endnu. Igen, det er tiltænkt til her, det skal være små stykker software, der kører lynende hurtigt. Det er ikke noget, man skal stå og vente på som udgangspunkt. Det vil vi også lidt se på den licensmodel, de har, hvordan den ligesom er licenseret. Så tænk på, når man laver de her Azure Functions, små, hurtige stykker kode, som udgangspunkt i ligesom programmeringssproget, de her primitives, sørg for at lave koden så lille og afgrænset som muligt. Azure Functions, nu tager jeg bare lige løber igennem nogle basics her. Jamen, på nuværende tidspunkt, så er PowerShell understøttet. Du kan lave PowerShell scripts, du kan lave Bash, du kan lave Batch, C#, F#, JavaScript, PHP og Python. Det er selvfølgelig open source, så man kan gå ind og se, hvordan de forskellige ting bliver eksekveret. Men det kan også, at har man kode i noget af de her sprog, jamen så kan du, selvfølgelig kræver det nok lidt omskrivning i forhold til at få input og output ud af det. Men hvis du har noget logik, som du kan flytte med i en af de her sprog, så kan du flytte det med op. Personligt var jeg meget overrasket i at se Batch deroppe. Og jeg vil også sige, det er ikke særlig almindeligt, når du skal sidde og lave input streams, output streams. Det er lidt træls at håndtere i Batch. Men det kan lade sig gøre, og hvis man er super glad for Batch, så er det bare at give den gas, som de siger. Lige lidt, og deres pricing model, det giver, altså, jeg har prøvet at forstå det. Man får gratis 400.000 gigabyte sekunder, og det er jo ligesom en standard, som alle ved, hvad gigabyte sekunder de er for nogen. Og man får den første 1 million eksekveringer gratis om måneden. Gigabyte sekunder, de har en eller anden lang beskrivelse af, hvad det er. Men det er den mængde RAM rundet op til nærmeste 128 megabyte, du bruger per 100 millisekunder, din kode eksekverer. Så I kan nok se, det bliver et super hurtigt regnestykke lige at lave der, når jeg siger, jeg kører det her PowerShell script her. Så hvor mange gigabyte sekunder bruger mit script her? Så ja, så man kan se, altså det koster jo også kun $0,00016 per gigabit sekund. Eller gigabyte sekund, undskyld, ja, det er jo selvfølgelig. De har nogle udregninger, hvor de ligesom siger, at har du den her funktion, der bruger 200 megabyte RAM i en execution, og kører du den 37 millioner gange, så koster det $40 om måneden. Så i bund og grund, så er det ikke ret dyrt, hvis du har, hvad mener du har nogle helt vildt RAM intensive funktioner, der kører. Så, men ikke, sorry. Ja. Ja, som hvis man laver et eller andet script, der opretter brugere, så skal man være en halvstor virksomhed for at nå sine 1 million executions. Så, eller også så har man en ret stor udskiftning. Så. Og lige prøve at vise hvordan det her, det ser ud på portalen. Der er en portal. Azure Functions er så en del af det her app services her, som vi peger på heroppe. Når du så tilføjer, lad os sige, at vi laver en ny her, og går ind og søger, så hedder den, der er simpelthen noget så spændende som function app.
Man kan ikke søge den frem som en separat app-service. Du er nødt til ligesom ud på hovedniveauet at finde den, og så lægger den selv ind under app-services herinde. Nu siger vi laver en ny function app. Klikker stille og roligt her. Så siger vi, jamen det er PSUG demo. Det her, vi laver en ny Visual Boot. PSUG demo app service. Her har man så, to forskellige plan-typer, du kan vælge mellem. Du kan vælge mellem en consumption plan og en app services plan. I consumption plan, der har du mulighed for at vælge en free tier, og så nogle basic tiers. På free tier og basic tieren, som vi lige så på den tidligere slide der kører man på et delt miljø. Det vil sige, du kan ikke 100% garantere hastigheden af dine funktioner, når de kører. Det kan godt være, at der er 10 andre eller 100 andre, afhængig af, hvordan de spiller det ud. Der kører en funktion samtidig, så det kan godt være, at svaret måske ikke er 1 sekund hver gang. Det kan godt være, at nogle gange er det 2 og 3, men lige ud af 10 gange er det måske 1 sekund. Så hvis man skal køre noget rigtig tidskritisk, eller du skal køre det til slut over mange, jamen så betaler du sådan en app-plan, og app-planen den giver dig så mulighed for at vælge nogle maskiner, så får du dedikerede runner-maskiner til at køre det her. Og der betaler du selvfølgelig en pris for de her maskiner, dem stående kørende, men så er det så også eksklusivt dig, der kan bruge dem. Vi kommer ind og ser, at de her rent faktisk er delte miljøer, du kan klikke rundt og se, logge på de her server også. Det kommer vi til at se. Nu vælger vi bare consumption plan, vi vælger Nordeuropa, og vi vælger bare en tilfældig størrelse. Så det er super hurtigt at komme i gang med. Nu står den så lige og tænker. Det gider vi ikke vente på. Så vi tager en af de her, der er pre-cooked. Vi har en app-plan her. Der er så valgt applikationsplanen. De koster så, bare for at vælge den, så koster den billigste 282 kroner og 75 øre om måneden. Og her kan man så gå ind og så se nogle forskellige settings herinde. Men de her settings, de lever så helt op i application services. Så er det lidt tid at love det her. Men her har man ligesom, jeg ved ikke, nu er der ikke så mange udviklere, men her har man mange af de indstillinger, man ligesom kan vælge på en application plan, så hvis du for eksempel har webjobs eller noget af de andre ting kørende her, så er det de her settings, de virker bekendte. Her kan man så vælge den her app service plan. Og så har man selvfølgelig også nogle flere skaleringsmuligheder her, i forhold til når du betaler for dedikerede server. Men lige de her ting omkring, altså alle de her udviklerting, dem går vi ikke så dybt i detaljer med her. Altså det er bare ligesom for at sige, at det er her, de kan findes. Det her, det er det interface, man ligesom starter op i, første gang du har oprettet sådan en function app. Og man har en fin knap herude, der hedder New Function. Her vælger man så en template. Og det er forholdsvis vigtigt, at man vælger det sprog, man gerne vil skrive i. Det er den eneste ting, du ikke kan ændre på bagkant. Det eneste ting, der ligesom ligger bundet op på din funktion, det er sproget. Alt andet, så du kan se her, man kan se noget, der hedder blob triggers, og event hop triggers, og webhooks, og queue triggers, og det kan man alt sammen ændre på bagkant. Men sproget er man nødt til at vælge, det ligger fast. Og det er også lidt sjovt, så meget som de fokuserer på PowerShell, at der så rent faktisk kun er 3 templates. Og her kan man se for eksempel sådan noget som Azure Blob Storage Trigger, den findes ikke. Man kan så selv lave dem bagefter, men den er her ikke default. Og når man så kigger, at Batch rent faktisk har en mere, det irriterer mig grusomt det der. Men sådan er det nogle gange, det er jo ikke mig, der bestemmer det. Vi går lige her tilbage til den her, så skal vi lige lukke lidt. Det ligger på GitHub alt sammen, så der ligger der endnu flere demoer. Så. Shift og 5, eller hvad man kan på den her. Lidt om det miljø, som PowerShell Functions kommer til at køre på i dag. Det er simpelthen PowerShell version 4.
I og med, at man kan tilgå filsystemet, så kan man også se, hvad hedder det, de forskellige Explorer er versioneret, så om at sige, det er 6.2.9200, så det er en top spritny Windows 2000 maskine. Så kigger jeg i licensfilen, så det er også en custom build af det, fordi det er nemlig, de har skrevet Microsoft Windows Server Codenamed 8. Så det er ikke en officielt released udgave af Windows 2012, selvom versionsnummerne stemmer overens. Så af en eller anden årsag, en service man har lanceret i slut 14, den kører man så på server 2012. Der skulle komme, rygterne siger, at i Q1 skulle de opgradere den til den nye platform, så jeg forestiller mig der kommer man til at køre PowerShell version 5, og så får de fordele, der nu engang er der. Grundlæggende lidt om miljøet. Microsoft har forudinstalleret en masse commandlets. Der er 80 commandlets, 80 moduler. Og igen, man kan ligesom se, hvad det er tiltænkt. De tænker, det er, at man skal administrere med de her functions her. Så alle Azure commandlets, de ligger der, og dem vedligeholder de, og sørger for, at de er opgraderet. Man kan selv tilføje sine egne moduler. Det er lidt upraktisk lavet, men det kommer vi også til at se, hvordan det fungerer. Så det her, det er dem, der er i boksen. Jeg ved ikke, hvor tit og ofte man skulle prøve at lave en schedule task på en shared server ude i Azure, som du kører sammen med alle mulige andre kunder, du ikke kender, men det kan godt være, at der er nogen, der har set et behov for det. Så har vi lidt, hvordan vi laver vi vores første funktion. Jeg tænker egentlig bare vil demo det. Vi går herover. Vi har nogle functions her. Vi siger, at vi vil gerne lave en ny. Vi vælger PowerShell. HTTP-trigger, det er nok dem, der er simplest at arbejde med. Og jeg vil sige, efter at servicen den gik GA her i, var det 14. november, jeg har aldrig fået så mange fejl i portalen, som efter de har valgt at kalde den. Nu er den GA. Så det er spændende at se, om den har logget mig ud på en eller anden måde, fordi den sagde, at jeg var unauthorized, så lad mig lige klikke rundt i den. Så siger vi PSUG. Man har mulighed for at lave 3 forskellige slags authorization levels. Det ene, det er anonymous. Den kan man næsten regne ud. Det vil sige, at du skal ikke kende noget, hvis du kender endpointet, jamen, så kan du også bare ramme det. Du har function. Hver funktion har ligesom en API-key, du kan sætte op, så for at du kan ramme den her funktion, jamen, så har du den her specifikke key. Og så har du admin. Admin er en key, som er på tværs af hele din function app. Det vil sige, i det her eksempel her, så er alle de her funktioner her, der, den kan man ikke se, dem her, de vil alle sammen have den samme admin key. Så hvis man har nogle applikationer på tværs, jamen så kan man vælge at bruge admin key. Jeg kan ikke rigtig komme på, hvorfor man skulle gøre det. I det her eksempel laver vi bare anonymous, så vi ikke skal til at bøvle med det fra starten af her. Så kan man lige se her. Loading, når den er færdig med at skrive loading her, så betyder det her felt, det er selve URL'en til til den funktion, du laver. Så du se, den kom der. Så sige, for at ramme den her, i og med den er anonymous, jamen så skal jeg bare ramme det HTTPS endpoint, der hedder ctndemo, azurewebsites.net API, og så navnet på min funktion. Så ctndemo, det er navnet på min function app, og det der kommer efter API er navnet på selve min funktion. Hvis jeg havde valgt, at jeg for eksempel skulle have function level authorization på, så ville den faktisk have skrevet URL'en herop med min authorization key, så jeg bare kunne klippe og klistre det herfra, og så bruge det i mine funktioner. Det der reelt sker, det er, når man definerer en funktion, så definerer man et input og et output. I tilfælde af, at det her det er en HTTP-trigger, jamen så er det jo selvfølgelig en HTTP-request, der kommer ind
og det er HTTP. Jeg kan vælge at sende ud igen. Jeg kunne også godt vælge at skrive over en fil eller et eller andet. Men det er defineret hernede. Her er det ligesom den grafiske udgave, siger man, hvilke HTTP-metoder tillader jeg? Jeg tillader alle. Hvad hedder den variabel, jeg kommer ind med? Hvad skal jeg gemme det i, så PowerShell ligesom kan læse den her? Default hedder den bare REQ for request. Jeg kan ændre min authorization level. Jeg kan vælge at få en mode, jeg skal køre i. Standard eller webhook. Og det her route template er noget, den har arvet op for application eller Azure, web apps, hvor du kan have custom domæner, så det vil sige, du kan rute trafikken ned gennem nogle custom domæner. Det er heller ikke noget, vi kommer ind på her. Man har så faktisk meget praktisk hernede, en knap, der hedder documentation. Den viser dokumentationen for det område, du er i. Så hvis det her det var en blob trigger, jamen så vil den vise informationen for, hvordan du laver en blob trigger. Så her får du faktisk en god beskrivelse af, hvad de enkelte kan. Og igen, der er ikke nogen af dem, der har PowerShell-eksempler. Jeg synes, det er ret dårligt. Her er det så C# og JavaScript. Så man kan godt se, at udgangspunktet for det her har været C#, så JavaScript og så Node.js, som egentlig også er JavaScript. Advanced Editoren heroppe er egentlig bare de knapper, man nu har valgt at trykke på herude i standard editoren. Man kan se her, jamen input-parameteren hedder REQ. Jamen det er defineret også her som den binding, der er den indgående binding. Så når jeg laver en HTTPS-trigger, jamen så kommer navnet til at være REQ, og det er typen HTTP-trigger. Det er så også her, hvis man for eksempel vil lave en PowerShell-funktion, der trigger på noget Azure Blob Storage, jamen så vil man skulle ændre det her fra HTTP-trigger til Blob Trigger i stedet for. Der kan man så også finde listen af, hvad de hedder. Mit output, kalder jeg i det her eksempel, det hedder res, eller response, og det er typen HTTP, og det er direction out. Så det vil sige, at jeg modtager indgående et HTTP-kald på en HTTP-trigger, og den variabel, der bliver genereret on the fly PowerShell, hedder så $REQ, og udgående, der poster jeg så mod RES, og så sørger platformen ligesom for at lave en HTTP-request ud af det, så jeg skal ikke selv håndtere, hvad en HTTP-request er, og hvordan den ser ud, og så sender den ud af boksen igen. Så det vil sige helt simpelt, hvis jeg trigger den her nu, jamen så kommer der, jeg laver simpelthen bare en get content på REQ-variablen, og det er, i bund og grund er det bare en fil, der bliver skrevet i filsystemet, som så læser. Og jeg kan også se, at mit output er rent faktisk også outfile, jeg bruger. Så platformen sørger for at tage HTTP-request ind, skrive det som en fil. Du skriver det tilbage til en fil i filsystemet, og så sørger den for ligesom at poste det tilbage til kalderen. Og vi ser en super simpelt eksempel her. Skal vi lige få det PowerShell. My first function her. Vi er i CTN demo her. Har en body. Og jeg har så valgt at kalde den, i det her eksempel her, har jeg så valgt at kalde funktionen myName, bare for ligesom at vise, at det var noget jeg selv har fundet på. Det kunne jeg da garanteret godt. Ja. Laver simpelthen bare et post med det, og som vi så over i selve funktionen herovre, så gør den egentlig ikke andet end at returnere hello, og så variablen på name herovre. Nu er det så my first function hernede. En anden ting man kan gøre, det er at man kan ligesom give de her variabler direkte i urlen. Hernede, og man kan se, her har jeg så en variabel med, hvor jeg siger input er my name, og værdien er Claus. Det kan være, at man har nogle IoT devices, hvor du ikke har mulighed for ligesom at lave koden og bygge de her HTTP-requests selv. Jamen så har man mulighed for at ligesom at give det i urlen som en del.
af strengen her. Det eneste, man ser her, der er forskellen på her siger jeg, bare lige for at differentiere, så sætter jeg på, at det er en HTTP request, den kommer med. Det skal håndteres lidt anderledes. Man kan se her, alle navne, hvis jeg for eksempel her havde skrevet Peter eller Paul her, det bliver også defineret som en variabel i, funktionen heroppe. Så den måde, man tilgår dem, det er, at man skriver $rig_query_ parameternavnet, så at sige. Og så kan man så læse dem. Så man kan tilføje lige så mange variabler, man vil. Så der er de her to muligheder. Men enten så laver man posten, og dataene kommer ind i bodyen på posten, eller også så poster man det i selve URL-strengen. Og der er så de her to forskellige måder til ligesom at trække dataene ud på. Men det kommer også i default eksempel på, hvordan de gør det her. Nogle spørgsmål? Projekt Kudo. Er der nogen, der kender Projekt Kudo i Azure? Der er 2. Et helt tal den her gang. Projekt Kudo er en måde, eller en portal, som egentlig kom sammen med, at de lavede nogle af de første webapps. Og det synes jeg, det er faktisk en af de super stærke ting, som skiller lige Azure Functions ud fra Lambda-funktioner i AWS. Det er, at du har den her mulighed for at gå ind i Kudo og lave noget administration. Konceptet i Kudo det er en måde at tilgå platformen, der ligger bag ved dine webapps på. Så hvis man har en fejl, jamen så kan du gå ind, du kan browse filsystemet, du kan tilgå data, du kan uploade filer, du kan administrere dine, functions og dine webapps herindefra. Det har yderligere et REST API, så man kan automatisere det. Men et eksempel på, hvis man nu skulle, det kunne man ikke. Gå tilbage. Gå væk. Gå sådan her. For eksempel den her linje her, det kan man ikke se, så kan jeg dreje den her. Den linje her, jamen den åbner en PowerShell-konsol på de server, hvor din kode bliver eksekveret på. Så det vil sige, at jeg kunne gå ind via en PowerShell-konsol og ændre i filerne og tilgå de her filer, og uploade nye filer, og debugge direkte derindefra. Kommer til at vise det lige om lidt. Jeg selv har vist det i stedet for at lave slides. Det er så kedeligt med slides. Start bare lige forsvinde lidt. Så har vi lige Kudo Services her. Så det er viewet, man kommer ind i Kudo. Hvis du har en applikation herinde, og man så siger function app settings herinde, så kan man også vælge go to Kudo her. Enten det, eller også manuelt, så skriver man bare scm.scm op i stilen heroppe i browserbaren. Det er forsiden, man kommer ind, og man ser, hvor lang tid har mit site været deroppe, hvad for et build af det her sådan, software er her. Jeg kan se nogle app settings herinde, jeg kan se, hvor mange deployments jeg har lavet. Det ser lidt mindre læseligt ud. Nu har jeg lige sådan en JSON viewer plug-in i min Chrome her, som gør, at det er til at læse det der. Ellers er det bare en meget lang tekststreng. Man kan se, har der været nogle mini-dumps, har jeg fået systemet til at crashe. Hvad for nogle runtime versions har jeg de forskellige. Så jeg har mange versioner af NPM til Node. Jeg har, hvad for nogle webjobs er der, hvad for nogle funktioner er der, jeg kan få en liste over, hvad for nogle functions der er igen i JSON. Men de mest interessante her, det er ligesom environment. Jeg kan finde ud af, hvad det er for et server, jeg kører på. Kører jeg 32 bit, 64 bit, for nogle instanser har jeg. Hvilke miljøvariable er tilgængelige. Jeg vil sige her, der kan jeg få noget information om, hvor de forskellige ting, de kører hen på den her server. Så hvis jeg skal ud og bruge et eller andet data, eller skal bruge et eller andet library, eller nogle moduler et eller andet sted fra, så kan jeg finde ud af, hvor de reelt ligger i filsystemet her. Jeg har min debug console, jeg kan så vælge CMD. Igen,
Det er nok noget med alfabetet, men jeg synes godt PowerShell kunne ligge øverst. Her får man simpelthen... normalt vil der kun være 3 mapper. Nu har jeg siddet og leget lidt her, nu vil jeg slette den her igen. Nu er jeg sikker på at slette den her mappe. Yes. Så er den nok en gang. Jeg kan vælge at klikke rundt. Jeg kan sige hernede, kan jeg skrive CD www. Jeg se, det følger ligesom med, og det skifter. Her kan man se det samme view, det er de her funktioner, jeg har liggende herinde. De går igen herover. Så i bund og grund, det eneste, der vil skulle til for mig at oprette en ny funktion nu, det er at lave en mappe herinde, og så lægge 2 filer i den. Det er det funktionerne, de består af. Her har jeg også mulighed for at... Jeg vil lige gå ind og se en. Den indeholder en function.json og en run.bat. Det kommer vi lige tilbage til at se, hvordan den her struktur er i PowerShell. Jamen det samme. Function.json og run.ps1. Det der synes jeg faktisk er super cool ved den her, det er at du også har mulighed for at redigere. Den har en basal teksteditor, der både kan forstå lidt PowerShell og lidt JSON, så den kan hjælpe dig med at skrive nogle af de her ting. Jeg siger, nu vil jeg gerne save den her fil. Det er fint. En run kan jeg gøre. Det er jo den fil, vi lige så før. Jeg kan downloade den, hvis jeg har lyst til det. Så får jeg en fil. Jeg kan downloade directories også, hvis jeg har lyst til det. Jeg kan klikke lidt rundt i filsystemet og sige, nej, det her det er roden af D-drevet. Der ligger der en Windows-mappe der. Hvor ligger den? Der ligger der. CD 32. Så man kan faktisk se, at alle installationsfilerne og alle pakkerne til alle de forskellige udviklingsmiljøer, de ligger herinde under, så man kan sidde og klikke rundt i. De har så været flinke nok til at forhindre, at der kan skrive i system 32 og slette fra den også. Skal vi lige have ned under. Så jeg har ligesom D-Home. Det er min base. Så det her det er sådan visualiseret i-site. Hvis jeg så vil flytte filer herop for eksempel, jamen så kan jeg gøre det. Jeg kan tage enkelt filer. Jeg kan prøve at flytte en fil op. Et vindue. Jeg kan tage en licensfil her, så kan jeg drag og drop den. Så smider den en fil op. Jeg kan smide hele mapper op. Der er der bare den begrænsning, at hvis du tager en hel mappe med filer, så smider den kun PS1-filer, PSM1 og PSD1-filer op. Og tekstfiler. Alt andet, det undlader den bare. Fint nok, den opretter mappen, og så smider den de filer, der har de extensions op. De 4 extensions. Resten dem undlader den at gøre. Så hvis man skal have en hel mappe op med alle filer i, som er nok det, man ofte tager ud i, så skal man bare zip den. Det her det er en ganske almindelig. Jeg har taget den samme mappe, som jeg står i her, og så bare valgt zip den. Og så trækker den op her. Og så pakker den, så det er jo det er måske lidt upraktisk sted at pakke den ud lige der. Men så lægger den alle filerne op der, og der kan den så tage alle filtyper. Jeg ved ikke, hvorfor begrænsningen er der, jeg ikke rigtig kunne få noget svar på det. Igen, man har Process Explorer. Så sidder man, og man kan ikke forstå, hvorfor ens applikation ikke svarer. Jamen, så kan jeg se, lige nu har jeg så de her 2 IS-processer, som jeg kører. Jeg kan lave noget profiling på dem. Jeg kan få nogle properties på dem. Se, hvordan de er startet op, og hvad de hoster. Jeg kan slå den ihjel, og jeg kan lave memory dumps, hvis jeg laver analyse af det. Men i bund og grund, Kudo giver en hel masse tools til at hjælpe med at fejlsøge. Det kunne være for eksempel, at man sad og havde noget kode. Jamen, du har din PowerShell-konsol, så i teorien kunne jeg gå ind og så sige, så jeg kunne eksekvere min egen kode, mens jeg er i konsollen. My first function. Her vil jeg så lige skulle måske rette koden til, så jeg kunne modtage de her parametre, men i teorien er der ikke noget til hinder for. Nu printer jeg så også lige det site til skud. Det hedder run ps1. Nu har jeg så ikke noget parameter, fordi den genererer jo ikke automatisk den her request variabel og response variabel. Så men i bund og grund så vil jeg kunne sidde og fejlsøge min kode herinde, og jeg vil kunne køre PowerShell debugging. Igen, lige kort om folderstrukturen. Vi så det lige før. Det er super vigtigt at huske
Man kan ikke ændre kodetypen sig selv. Jeg har prøvet alle mulige måder at snyde den og omdøbe filer og gøre sådan ting, men du kan se i logsene, at engine er hardcode konfigureret til, hvis du har valgt, at det her det skal være af typen CMD, jamen så prøver den at eksekvere din PS1-fil som en CMD. Så det kan du ikke. Så minimum, det er en run PS1, eller run CSX for C Sharp, eller run FSX for F Sharp, og CMD, og for de nu forskellige typer derude. Det betyder så også, at man super selv kan deploye de her sådan, funktioner. Altså det eneste det kræver, det er en mappe og de her 2 filer. Så de her filer kan i teorien ligge på OneDrive eller Dropbox, som der også er support for. Og så kan man uploade sine funktioner der, og så kan den så hente dem ind derfra. Og hvis man har arbejdet lidt med IT, altså Internet Information Services, så vil man ligesom genkende, at man sidder og arbejder inde i sådan en shared instance af en IS-proces. Og det var også det, vi så, da vi kiggede på Process Explorer. Vi så vores 2 processer, det var alle sammen, eller det var IS-processer. Vi så ikke ligesom nogen af operativsystemets processer. Vi var lige kort inde på det tidligere, så jeg ikke går i detaljer med det her igen, men vi har de her sådan 3 authentication-typer. Du kan så også på application-niveau, kan du så også enable for eksempel Windows Authentication eller Azure AD Authentication. Men så skal din kald ligesom ud og authentikere mod Azure AD, og så skal du så have dine credentials med over. Det bliver ret hurtigt komplekst. Så det er ofte ikke noget, du gør ligesom sådan et enkelt stående script. En anden ting, hvis man havde leget med det her lidt tidligere, så man alle de her sådan secrets, der var lavet, altså for eksempel din admin key og din function keys, de lå i cleartext i den her mappe, der hed Home Data Function Secrets. Nu er de der gået så langt, så nu krypterer de det. Så isen har et certifikat på, som krypterer de her sådan secrets. Så nu kan du ikke bare udlæse dem og så få din function keys. Så nu kan du kun se dine function keys i portalen. Igen, fortsat secrets. Jamen, det er jo ikke særlig god practice at have brugernavn og passwords i sin, inde i selve sin kode. For tit og ofte, som vi også lige kommer til at se bagefter, jamen så integrerer du det her i GitHub eller et eller andet sted, som måske er mere eller mindre offentligt tilgængeligt. Så hvis du lægger din IP-keys og sådan nogle ting deri, og du for eksempel laver et public repository, jeg læste en artikel GitHub, de sagde, at de mener, at de bliver scannet. Altså, jeg kan huske mange gange i døgnet der, hvor der er folk, der er igennem alt kode, der er publiceret, som de bare kan se, der bliver bare scannet efter IP-keys og secret og password og username og alt sådan ting. Så hvis man lægger et eller andet fortroligt i et public repository i GitHub, så skal man nok forvente, at det er public. Så, men her har du så også muligheden for ligesom at lægge det ind. Det ligger så helt op på application-niveau, de her sådan, secrets, eller det er ikke secrets, de er ikke krypteret, men du kan tilgå dem og bruge dem inden for din function-sag. Så hvis du er administrator på din subscription, så vil du kunne se alle de her sådan, secrets. Der kommer en udvidelse, som også skulle komme i Q1 eller Q2 næste år, hvor der kommer integration over i Azure Keyboard. Så kan du bedre styre sikkerheden omkring de her ting. Der er det jo også, jeg ved ikke, er der nogen, der arbejder med Keyboard? Sådan. En Keyboard er et pengeskab, hvor du kan have certifikater og nøgler i, og hvor Azure igen via magi kan sige, at du er en Azure-maskine, du er en Azure-maskine. Der er noget for samme subscription af her, og jeg har tilladt, at du kan kommunikere sammen, jamen så kan den ligesom stille nogle af de her secrets til rådighed automatisk for nogle af de andre Azure services. Der er selvfølgelig også, man kan også kalde dem via brugernavn og password, men så er du lidt ude i samme problematik. Og det ser vi lige her. Igen. Det her, det er simpelthen bare en function key. De har det her format. Man kan vælge 2 måder at angive den på. Du kan angive den som en del af URL'en, men det vil så også sige, at alt hvad du har, der kan kigge på URL'en, altså browser, firewalls, proxyer, der kan åbne de HTTP-request, de vil kunne se din key. Så best practice, det er at smide det ind i headeren, fordi den bliver krypteret som en del af HTTPS-requestet. Hvis man skal have den med i headeren,
jamen så har du en x-functions-key, som er den variabel, som modtageren lytter på. Så her er det egentlig bare et eksempel på, at det også virker, forhåbentlig. Igen, jeg returnerer ikke noget spændende, jeg returnerer bare mit eget navn. Fra HTTP-bodyen af, og igen her. Så koden, der ligger til grund for det her, er nøjagtigt den samme som det, vi kørte før. Det er bare, nu har vi en API-key med. Jeg har også prøvet at lave nogle links med her, så hvis der er nogen, der sidder og kigger på det her bagefter, så kan jeg ligesom linke til, der er flere forskellige binding-typer, som man kan lave. Men der er ligesom ikke tid til at gå igennem det hele. Integration med GitHub. Der er jo meget at tale om det her DevOps hele tiden og alle steder. Så det skal vi jo selvfølgelig også have noget af jo. Så mange af de her scripts, man koder, og det gør jeg i hvert fald også selv, har ligesom set fordelen af at have source control til alt det kode, man nu laver, og kan rulle frem og tilbage og se, når folk har ændret i det. Og der synes jeg jo, jeg ved ikke om der var folk, der bruger sådan GitHub til hverdag, der synes jeg, den her git blame funktion, det er en fantastisk funktion, når man sidder og arbejder flere. Kender folk den? Git blame. Ja. Inden for GitHub-portalen, der er der simpelthen en knap, der hedder blame. Så lister den simpelthen op, hvem der har skrevet hvilke linjer, hvem der har tjekket hvilke linjer ind. Så kan man se, okay, jeg har skrevet den og den og den og den. Peter, han har skrevet den der. Det er der, det fejler. Eller tit ofte så peger det på en selv, at man har lavet et eller andet, der ikke er godt. Men nogle gange virker det, at man kan give andre skylden. Så, men det var også det, jeg var inde på her. Det her, det er de officielle understøttede source, eller systemer, hvor du kan lægge koden henne, der ligger til grund for dine functions. Visual Studio, Team Services, GitHub. Så kommer OneDrive, Bitbucket, okay, Source Control, Dropbox. Så lige de her to her, Dropbox og OneDrive, har ikke så meget med Source Control at gøre, men betyder i bund og grund, at du kan lægge din fil et eller andet sted. Så bare Azure kan se en mappe og 2 filer, så kan du eksekvere en function fra det. Folder structure, den har vi været inde på. Så lige laver en tree, jamen du har en mappe, og du har en function og en run PS1. Går vi lige herover igen. Potenten. Skal vi lige se her. Hvor er det henne? Derude. Den måde, man laver de her integrationer på, det gør du helt op. Det kan man ikke se. Op med det. Her, hvor man ligesom vælger at sige, skal jeg integrere med GitHub. Det kan du ikke gøre per funktion. Det kan du kun gøre helt op på function app niveau. Så det vil sige, sætter man, at du laver en function app, der har en integration, der har en source code integration, så kan du ikke manuelt redigere noget. Så her siger jeg har en her, hvor jeg allerede har forbundet op med GitHub. Så på den. Så siger jeg har my first function herinde. Her får jeg simpelthen at vide, jamen jeg vil godt på at rette noget her. Det burde så ikke kunne lade sig gøre. Det kan det normalt heller ikke. Men igen, før den her den er færdig med at loade, så kan der ske sjove ting. Nu burde jeg ikke kunne rette i den. Det kan jeg stadigvæk. Det er Azure, og det er demo. Der er også en fejl herude. Unable to reach your function app. Så lukker vi igen. Man kan se, jeg kan også, de har sådan en flot grafisk interface til, hvor man kan se, hvor mange requests per sekund. Det er aldrig lykkes for mig at få noget til at virke på den graf. Overhovedet. Jakob han vil så vise den for mig, fordi han har fået det til at virke i en af sine funktioner.
Så, nu kom den. Yay! Du kan ikke redigere det her, fordi at du er i... du har startet med at bruge source control. Og det er jo så sandt, hvis man bare ikke gør det for hurtigt, fordi så virker det for det meste nogle gange. Så. Men hvis jeg så prøvede at gøre et eller andet her, så kan jeg ikke gøre noget. Jeg har godt nok stadigvæk en save and run knap. Men i bund og grund, det jeg kan gøre her så i stedet for, det er, at jeg kan... nu har vi en fil her. Herovre. Siger demo i 2, 3, 4. Gemmer vi lige filen her. Og her vil jeg sige, det er en af de ting, de faktisk har fået lavet ret så godt. Så men nu, det er en change her i GitHub. Jeg tjekker den ind i den branch. Du kan ind og vælge, hvilken en branch den skal tjekkes ind i. Skriver noget utroligt sigende. Det skal man altid gøre i sine commit requests. Eller i sine commits. Synker det op til GitHub. Så nu har jeg lavet en ændring. Jeg har synkroniseret op i GitHub. Den står og lytter i GitHub. Hele tiden for ændringer. Det kan man se herinde under Function App Settings. Og Continuous Integration. Det her ende, når jeg ligesom sætter det op første gang og siger, at det er GitHub, vi skal kigge på. Og se her, den har opdaget, at der er en ændring i GitHub. Nu står den ved at synkronisere den over. Det kan så gå. Normalt min oplevelse er det, at det plejer at ske inden for et minut. Så når du har synkroniseret din ændring op i GitHub, jamen så synkroniserer den ned. Og så kan vi se det på portalen mere eller mindre med det samme. Hvis vi går ind i my first function herinde. Se, den hedder demo nu, og det var bare det, vi ændrede til demo i 2, 3, 4. Demo i 2, 3, 4. Så du har ikke muligheden for at ændre noget, men når du tjekker dit kode ind i GitHub, så normalt inden for et minut, så opdaterer den alle dine funktioner, eller de funktioner, der er nu ændringer i. Som Heine lige sagde, så arbejder vi jo begge to for et nordisk firma, hvor det officielle sprog det er engelsk. Det er vi ikke altid særlig gode til ligesom at efterleve. Så jeg tænkte, om vi bruger Slack, så man kan da i hvert fald lave en bot i Azure, som kan håndtere de her Slack requests. Så jeg gik ind og lavede en bot. Vi har så også en kollega, der hedder Christian. Og hver gang han poster et eller andet, så får han det vide. Lad nu de voksne tale sammen. Man kan også godt være super irriterende, når man kan noget i Azure. han har holdt op med at skrive særlig meget. Så det har virket. Det har været en stor succes. Så, nej. Men i bund og grund, det er jo ikke rigtig koden, vi skal kigge på her. Gå i detaljer med. Det er... jeg har stjålet en masse kode fra Jakobs norske pangdang, Jakob Svendsen i Norge. Han har et modul, som ganske almindelig PowerShell-modul. Nu har jeg bare lige lagt koden herinde i, så man ligesom kunne se det, så vi ikke skulle og lede efter det. Det er et modul, som bruger Azure Language Services til at kan oversætte sprog, og den kan finde ud af at detekte, hvad for noget sprog det er. Og så returnerer den og siger, men okay, men det officielle sprog det er engelsk. Så når du skriver i den her kanal inde på Slack har jo også en masse webhook-interaktioner både ind og ud. Så alt det, der bliver skrevet i den her kanal, det bliver så, trigger så en Azure Function. Azure Function formaterer så indholdet og finder ud af at sige, hvad er teksten og indholdet. Det sender jeg over til Azure Language Services. Der er så nogen, der skriver i kanalen lige nu, kan jeg se. Fordi de bliver trigget. Så det skulle da forhåbentlig ikke være. Så der er jo ikke nogen, der bruger Slack længere. Alle er gået over at bruge Teams. Fordi Teams, det er bare fe. Det er integreret med SharePoint. Altså, hvem vil ikke hellere arbejde med SharePoint end PowerShell? Eller noget. Så, men i bund og grund, det er super simpelt her. Igen, jeg har simpelthen bare det input. Jeg har function level security på det her, bare for... Man har jo også en API-key til det her, så du har kun x mængde gratis opslag. Jeg kan gå ind og monitor det her og se det her. Så hvis jeg er inde i den her Slack-kanal, skriver hej med dig. Første gang man trigger den der, så kan det godt lige gå et sekund, men jeg er faktisk meget imponeret over,
at for det meste, så får du et svar inden for 2 til 3 sekunder. Så det vil sige, altså her, fra jeg skrev hej med dig, så har Slack triggeret en webhook, som har triggeret en Azure function, som har behandlet dataene, lavet et yderligere web request ud til Azure Data Services, som har analyseret det, jeg postede her, til at så komme tilbage og sagt, det er ikke engelsk det her. Jeg kunne også godt skrive, hvad det var for et sprog. Det får jeg sådan set også med tilbage. Det viser jeg bare ikke lige her. Og så post tilbage til Slack. Alt det sker inden for de her 3 sekunder. Så hvis jeg skriver noget på engelsk. Så fik jeg ikke noget svar tilbage, men lige snart jeg skrev noget på dansk igen, så skrev jeg, nej, fy foran, Cameloso. Jeg ved ikke, om folk de har set den her Cameloso-joke, men det er nordmændene, der laver sjov med os. Altså sådan, den overordnede historie er, at de mener, at det danske sprog er degenereret så meget, at vi kan ikke engang forstå, hvad hinanden siger længere. Så vi opfinder bare ord, og folk de håber på det bedste, når de står og snakker med hinanden. Så ja, så den er også meget sjov. Så Google Cameloso, og så er der, og det er næsten lige meget, hvor forkert man staver Cameloso på Google, så kan den finde videoen. Så. Men i bund og grund, andre ting, man ligesom kunne bruge det her til. Jeg prøvede for eksempel at lave en simpel igen, et simpelt script her. Query og open weather map, for hvordan vejret det ser ud. Kører vi lige det her. Jamen okay. Jeg kan se, at jeg får et eller andet objekt tilbage. Okay, jeg kan måske se, at der er noget mere data hernede. Så vi nu prøver at gøre sådan her. Vi har udkommet til de her 2 ting. Lad os sige, det dataformat, som jeg som udgangspunkt får dataen tilbage i for Open Weather Map, er måske ikke særlig fedt. Så hvis jeg sidder på et eller andet device, hvor jeg ikke selv kan lave koden, der kan pakke det her ud, så kunne det godt være, så har jeg ligesom lavet en proxy-funktion i Azure Functions, som jeg kan spørge om vejret, og så få de informationer tilbage, jeg gerne vil vide. Der er heller ikke så mange steder, hvor de bruger Kelvin. Jeg siger, okay, temperaturen den er lige, det er 275 grader Kelvin. Jeg skal sgu nok have min jakke på. Så igen, jamen jeg har lavet en super simpel funktion her. Igen, jeg kunne lave det i post det her i headeren, i URL'en også. Spørger Azure Functions, den spørger videre. Så det eneste sådan set min Azure Functions gør, det er, at jeg oversætter temperaturen fra Kelvin af til Celsius, og flytter de data op, som jeg gerne vil vide. Så har jeg et eller andet kald, hvor jeg skal transformere noget data. Jamen, så er Azure Functions lynhurtigt til at gøre det her, så jeg ikke nødvendigvis skal have logikken liggende ude et eller andet sted på endpointet, men jeg kan gøre det her centralt, og så transformere det her data. Det kan også godt være, at jeg godt vil have logget, hvis der er nogen, der har brugt min service, så kunne jeg så også gøre det centralt, eller jeg kunne skrive det ned i en database, eller skrive det ned i en fil. Igen, vi er ved at løbe tør for tid. Så jeg går ikke ind, i bund og grund er det her det samme. Jeg kalder den bare med forskellige metoder her. Sige her, det var så lige testen for at se, om grafen den virkede. Jeg får ikke noget på den der graf. Så det får Jakob lov til at vise, hvis han har en graf, der kan vise noget. Men man har det var ikke der. Nede under sine deployments hernede. Og vi laver en rigtig function hernede. Vi kan lave ændringer. Så lille Azure. Godt. Det skal selvfølgelig altid gå langsomt, når man kører demoer. Så har vi demoen hernede. Så nede under monitor hernede. Jeg ved ikke, om du ved det, Jacob, men recent success, hvor langt går recent success tilbage? Altså, det
det virker som om, det er meget, meget tilfældigt. Jeg prøvede at lave en performance test, hvor jeg kørte 100 jobs inden for nogle få sekunder. Så har jeg haft 8 jobs igennem. Listen den viste 100 hernede af, men det var kun 8, der ligesom havde valgt at vise. Du har sådan her livestream. Det er det, der yderst sjældent virker for mig. Jeg tror faktisk aldrig, det virker. Nu prøver vi lige at køre 30 gange af her. Så burde jeg kunne nå at fange et eller andet. Ja, too many browsers. Altså en fin graf. Det virker hver gang. Altid. Nogle gange måske. Men i bund og grund, man kan se grafen, den flytter sig, den tegner bare ikke rigtig noget. Jeg har prøvet i Internet Explorer, jeg har prøvet i Chrome og i Firefox. Jeg har prøvet det på flere forskellige subscriptions. Men jeg får en fin blank graf hver gang. Ja, jamen det... Så. Men det er i bund og grund det. Igen, tager lige sådan en hurtig blob trigger her. Blob trigger. Igen, nu ser vi bare lige advanced editoren her. Dem jeg har set indtil videre, det var de her HTTP triggers. Det vil sige, du rammer et HTTP endpoint, som så starter en funktion. HTTP triggerne, de hedder så bare HTTP triggers. Her kan man bare skifte ud med blob trigger. Så det er ligesom måden, når du går ind og laver en ny funktion, og du ser PowerShell, at jeg har ikke nogen Q-trigger, jeg har ikke nogen blob-trigger, jamen det er ikke sværere end at bare skrive det herinde. Der er en liste over trigger, som du bare man kan tage og klippe og klistre herhen. En blob-trigger tager så også en connection, det ser man så også her, ikke? Kan man se, hvis man klikker standard editor og documentation. Så kan man også se her, hvordan du ligesom bygger det op, og hvad for nogle ting, du skal have med. Blob-triggeren vælger du så her, i Storage Account Connection. Den nøglen til din storage account, der ligger så helt op på application-niveau. Så det ligger globalt for alle dine funktioner. Så den her injector simpelthen bare ved at vælge den her fra listen af, så kan den selv finde ud af at connecte til din storage account. Så vi siger develop her, og siger logs for eksempel her, så siger vi lige clear logs. Men i teorien så, hvis jeg omdøber en fil her, det er jo en hændelse på det her storage her. Det betyder, at nu har der været en ændring, og grunden til, at det alt sker, det er, at hvis man lige kigger hurtigt efter, jamen så rename var rent faktisk, den laver en ny fil, kopierer den og sletter den gamle. Så derfor bliver det taget som en ny fil. Hvis jeg går herover, så kan vi se, at vores function er blevet triggeret. Og så kan man rent faktisk også se, hvad det er for en fil. Her kan se indholdet af den. Den fil har indholdet det her. Hvis jeg havde et eller andet, jeg skulle bruge indholdet til, det var for eksempel, at hvis jeg havde et eller andet billede, så kunne jeg selvfølgelig læse det som en binær fil, og så kunne jeg gøre et eller andet billede, og så kunne jeg gemme det ned igen et andet sted. Så min tanke var faktisk, at jeg har lavet noget, der lavede sådan en ansigtsgenkendelse, jeg blev aldrig færdig med det. Hvor du så kan sige, men jeg smider et billede af en person herover, jamen så lægger den over et andet blob storage, hvor ligesom har tegnet ansigterne ind på de her mennesker. De har, Azure har en anden service, der kan gøre det. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder lige nu. Men det er også super simpelt. Det er ganske få linjer kode, der skal til det. Inbound trigger. Og så her vil man så bare lave en udadgående trigger, der siger, jeg skal have en ny output, og jeg skal output til Azure Event Hub, Q Storage, Azure Blob Storage. Så kan den selv ligesom lave editor. Ja, der er mange klik. Men her kan man se, så har den sig selv lige genereret det her output her. Og det vil så simpelthen, det vil være nok til at skulle skrive til den her variabel her. Det
det hedder output blob. Og så vil den selv finde ud af at sige, men okay, jeg har nogle variabler her. Rand GUID er selvfølgelig noget af de der, så nu får jeg bare et tilfældigt GUID filnavn over i den anden ende. Men her tager jeg navnet på filen. Så hvis jeg ville have den skulle hedde det samme navn i en anden blob storage for eksempel her, så vil jeg gøre sådan her. Så vil den så selv kunne finde ud af at håndtere navnet ind og navnet ud. Så siger jeg, den hedder hest.txt herovre, så skal der også hedde hest.txt herovre. Så. Nogle spørgsmål? Det kan ikke lade sig gøre. Det var faktisk her under Digging Deeper. Nu springer vi lige over. Der er links til, hvor i koden det er, modulerne bliver loadet. Vi kan godt lige springe på GitHub her. Hvor vi lige et øjeblik. Det er det her, det er koden til den runner, som eksekverer PowerShell-koden i Azure Functions. Det er open source på GitHub. Og du simpelthen her er nødt til at gå ind og finde ud af at sige, hvordan kunne jeg load de her moduler? Fordi på et tidspunkt, så skulle man lave en binmappe, og det skal man stadigvæk i C#. Så for, ja, det er jo så lang tid der siden. Så et kvart år tilbage, jamen, så skulle man have en binmappe. Så var det en binmappe, det gik i. Det er så blevet rettet til. Jeg har ikke fundet nogen steder, hvor det er dokumenteret. Sådan officielt af Microsoft. Men man kan se her, de har nogle strenge her, nogle konstante strenge, hvor vi så ligesom kunne grave tilbage i koden og så sige, jamen der skal være en mappe, det hedder modules. Og i den modules-mappe, der kan vi så finde PSM1-filer, PSD1-filer og DLL-filer. Den kigger ikke flere niveauer ned, og det er meget, meget irriterende. Så det vil sige, at hvis du skal lægge et modul op, så kan du ikke lægge den i en mappe. Ikke hvis den skal autoload den i hvert fald. Der er jo ikke noget til hinder for, at du selv styrer, at den ligger under den her sti, og så specifikt kalder den her PSM1-fil. Det kan du godt gøre. Fordi som vi så tidligere også i Kudo, jamen altså, så har du i teorien adgang til filsystemet. Så hvis du lavede en modules mappe herinde under, det kan man CPUs, jeg kan nærmest folder, og stave også, det ikke. Men så i teorien, så kunne jeg godt lave et eller andet herinde og sige, okay, jeg vil godt bruge Pesquibo for eksempel til at dokumentere et eller andet. Jeg kan stave. Så jeg godt kunne lave det her, og så inde i min kode, vil jeg så sige, ja, det kunne man godt, tror jeg faktisk. Jeg sad overhovedet lidt med det i går aftes. Så import module, og du kan se D-drevet, så det er d:/home, sådan site www, så er det så function name, altså hvad funktionen nu hedder, og så modules, og så et eller andet PSM1. Men det er den måde, man tilføjer de her moduler på. Det er ikke særlig elegant endnu. PS-script root er ikke tilgængelig. Vi kan jo lave et hurtigt eksempel her. Vi kan lave en... Vi kan sige... Right. Ja. Men ikke i mapper. Det bliver ret hurtigt uoverskueligt. Ja. Så det er netop det her. Men PS-script root og alle de her ting, de er ikke tilgængelige. Dem har de blokeret for, at du kan se. Jeg har siddet på alle mulige måder og siddet og prøve at grave i Kudo for at se, om jeg kunne se, og grave ned i de forskellige via reflection, og så se, hvad jeg kunne se. Men de har tænkt over det og skjult det for dig. Så man kan se det i koden, at det er et eller andet sted. Jeg har så ikke fundet det, man kan se det her, at selve hosten, den har det som en funktion. Jeg har ikke gravet helt tilbage i at se, hvordan hosten viser det her over for det her runner job. Det er der nok et eller andet sted. Spørgsmålet er, om det bare er private, så vi ikke kan se det direkte. Så selvfølgelig, den ved, hvor den er henne. Men det er bare ikke noget, jeg har fundet ud af, hvordan de eksponerer det til runtime endnu. Så.
Det er sådan en hyggelig vinteropgave, man kan sidde og kigge der igennem. Så jeg tror egentlig ikke, jeg har mere ud over noget QA her. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål. Super, men så siger jeg tak, fordi I kunne holde ud og høre på mig. Lidt tid.